Mit navn er Mikkel Holm, og jeg vil gerne vise jer den nye magnetomrør fra IKA. De fleste kender nok forgængeren, som vi har haft i sortimentet gennem 10 år, og den trængte nu til et ansigtsløft. Den nye IKA RCT Standard 2.0 har fået en lækker glastop og stort nyt display. Pladen er på 135 mm, og du kan røre i op til 20 liter væske eller vand. Du kan indstille omdrejningerne op til 1500, og du bekræfter ved at trykke på knappen. Varmepladen har 600 watt og kan indstilles op til 310 grader. Og det gør man herover, så man igen bekræfter, og den står on. Der medfølger en sensor, som du kan benytte til at styre væskens temperatur. Og her kan du også få en stang og en klemme, så den holder. Det er en robust magnetomrør, der er opbygget med et aluminiumskabinet. Og der er brugt de bedste komponenter, som også gælder for øvrige af IKAs produkter. Du kan læse mere om magnetomrøren på vores hjemmeside og også finde en skarp tilbudspris. Vi har den altid på lager og kan levere med det samme. Tak fordi du kiggede med, og ring eller skriv endelig, hvis du har nogle spørgsmål.